Hej, jeg hedder Jakob Dag, og jeg er indehaver af wineandbarrels.com. Jeg vil fortælle lidt omkring vores glas fra Lucaris. Glassene fra Lucaris findes i mange forskellige størrelser og til mange forskellige slags vine. Du kan se dem alle sammen inde på vores hjemmeside. Der kan du se, hvilket glas, der passer til hvilken vin. Det kan fx være sådan et glas her, som er et Bordeaux-glas, som jo typisk passer til Bordeaux-vine, men selvfølgelig til mange forskellige slags rødvine. Men generelt så er det sådan, at du skal jo også gå lidt efter, hvad glas du synes, der er flot. Der er også ligesom forskellige højder på glassen. Vi har ligesom nogle høje serie, som er den her Hongkong for eksempel, som er et forholdsvis højt glas. Og så har vi et glas som den her fra Tokyo-serien, som er det mere lavt glas. Men det, der er kendetegnet ved alle glassene fra Lucaris, det er, at glassene er tilsat noget titanium, og som gør, at glassene de er ekstra stærke, og der skal meget til, før de går i stykker. Derudover også så er der magnesium i, som gør, at glasset får sådan en flot glød, når man kigger på det. Men jeg kan lige prøve at demonstrere for jer, hvor holdbart sådan et glas her er. Vi kan jo bare prøve at lade det falde ned her, så kan I se, at det kan det sagtens tåle. Selvom det faktisk er et forholdsvis tyndt glas.